Og min gode gud, nu har jeg besluttet mig for at blive klippet. Jeg skal have klippet noget af det her. Det går ikke. Ligegyldigt hvor langhåret man er, så bliver man nødt til at have noget selvindsigt i, at man ikke kan have klamt langt hår. Jeg er for gammel til at have sådan Charles' spidsværk. Så nu er jeg her hos Søren Henrik, og jeg er bange. Jeg har ikke sovet hele natten. Jeg har lige sagt til ham, at han skal være sød ved mig, for jeg er bange. Kan du godt se, det ikke er godt til mig med høje halset? Nå. Jeg har sagt til ham, at jeg godt ved, at jeg skal have klippet cirka så meget heraf. Og så sagde han, at jeg skulle have pager, og så bliver jeg ked af det. Og det skal jeg ikke. Men altså, nu gør jeg det. Nu får jeg klippet de grimme spidser af. Jeg håber, at jeg får flotte krøller. Du kan følge med senere. Nu er jeg simpelthen kastet mod i også at sige ja tak til at få lavet røde bryn. For det giver jo god mening, når man får lavet rødt hår, og man får lavet røde bryn. Og jeg er jo bange for alt det, jeg lokker alle andre til, så nu har jeg bare kastet mod i det hele. Så jeg shake mig godt ud. Det ligner julemandens øjenbryn. Men Søren Henrik siger, at det bliver sådan kobberbrunet bryn. Spændende. Det er nu, vi skal se, om jeg har fået... Haha! Se, hvor flot! Kobberfarvet bryn. Nu bliver jeg virkelig a real true redhead. Nu skal jeg smide bukserne, før der er nogen, der skal kunne få bevis på, at jeg ikke er det længere. Jamen, jeg er plat, Søren Henrik. Jeg er nede hos Søren Henrik, hos Creademic. Min søde frisør. Som helt sikkert hader mig lidt indimellem. Nej, aldrig. Gør du ikke? Nej. Men se, nu har jeg fået kobberfarvet bryn. Nu ligner jeg en a true redhead. Det er blevet rigtig pænt. Wow. Nej. I'm a true redhead. Kan du se, jeg har fået røde øjenbryn. Det er ret flot. Meget naturligt. Se, jeg synes jo, jeg er blevet meget mere korthåret, og det min i salonen synes bare, jeg har fået klippet spidser. Men ved du hvad, jeg kan bare bedre lide, at mine spidser ikke er gamle og taggige at se på, så jeg er godt tilfreds. Det er cirka så meget, han har taget af. Det er på 115 cm, og dem herinde troede jeg nu skulle klippes korthåret, fordi sådan reagerede jeg. Men se en masse flotte krøller, man får af at få plejet sit hår og sine spidser. Så sejt! Tak til Creademic. De har lige skiftet navn, det er derfor jeg ikke. Søren Henrik hos Creademic, tak, du er en stjerne.